Nej, min mus, den er kører for 18. Den... Det var da vist ingen, der spurgte dig noget om med din mus. Ja, den er ups. Hvad sker der? Er du? Jeg er også død. Han skød mig i hovedet. Var det bagfra? Nej, nej, det er lige ind til højre. Er de døde? Jeg fik dem. Jeg fik dem. Jeg er ind og hovedgang. Jeg lød tilbage, hvor vi kom fra. Okay. Jeg ved ikke, hvor de er. Jeg aner ikke, hvor de er. Har du skudt dem? Det der larmeregn. Fik du dem? De er inde i garagen. Ja, altså, kan du stille mig på løb? Ja, det er derinde, ja. Ja, til højre. Det er langt svært. Langt svært væk fra dig. Jeg er lige der med om. Jeg tror, man kan lægge sig ned og skyde over. Jeg har glemt spil. Jeg har glemt spil. Prøv at skyde hver din gør. Ja. Hvad havde du MP9 med? Nej, jeg havde FK. Nej, jeg havde ikke lige op på et eneste. Er det dig, der sidder ude? Ja, det er mig. Okay. Jeg gik bare frem sammen med en med MP9. Det er mig. Og så har du også haft clean shirts. Oh yeah. Jeg tog ham til højre. Jeg pusser ind på hovedet en gang med ham. Jeg dør. Hvor er han? Jeg sidder ind til højre. Der er også nogle gange for. Det er super. Han sidder over ved den grønne... Ej, jeg har det skidt, mand. Er du okay, Anders? Men der er fights overalt. Jeg skal simpelthen have skruet op for, at de andre køkken siger noget, når først der bliver skudt. Det er det, der er med. Jeg sidder rigtig godt. Jeg sidder i min hoved engang. Han er også dårlig. Jeg ligger der, hvor du sagde, at det er dig, der er der. Okay. Jeg rykker mig lidt bag. Ligger og ser messer lige midt ude i det åbne. Ja. Hvor der er have to. Ved du der, hvor man løber fra garagen til hovedet engang? Ja, det er vel bare ud og til højre. Ja. Og så der sidder jeg lige inde bag glasset. Okay. Jeg ligger lige mellem nogle planter her midt, og det er jeg nødt til. Jeg tjekker lige inde i kælderen og ser, om der er nogen tilbage. Der var en lige ind til højre, da jeg kiggede. Ja, ham har jeg sgu. Og det mener jeg. Ej, hvor jeg dog brugte jeg lige min sidste CMS på min arm i stedet for mit ben. Der er nogle skævs herinde også, men jeg tror kælderen er clear. Jeg har sgu mistet et ben, du. Har du CMS-kit? Ikke mere. Jeg brugte det på min mave og min arm, og ikke på mit ben, som en eller anden idiot. Okay. Den kan det gå. Og jeg har brugt alt min health. Jeg har et CMS-kit her. Kører ind i kælderen og løber til højre. Du kører ind i kælderen nu? Jeg er inde i kælderen. Jeg er der, hvor du så mig først. Så jeg skal ind i kælderen og til højre, siger du? Ja, der hvor der så er ind i kælderen. Er det dig, der løber? Ja. Der er stadig en til højre. Der er stadig en til højre. Han reloader. Fuck, mand. Ja, nu er jeg sgu gået ind. Nu ved han sgu, jeg kommer. Ja, han står bag bilen. Den minivan. Den grå sorte.